निश्चित होगा, निश्चित हो? Gør det hver dag, så får Hugo han for klaverundervisning. Og nu skal han vise, hvad han selv kan, hvad han har lært. Ej, hvor er du dygtig! Nej, er du dygtig, skat? Hvad? Hvor er du dygtig! Hugo! Hej! Hej hej! Ja, hvor er hun henne? Heroppe er hun! Hugo! Vil du have fart? Jeg ved ikke mere. Hugos fødder skal hvile herpå, når det er, han spiser. Det er meget vigtigt for ham. Hvorfor ved det ikke? Men det skal de bare. Og så tror vi nok, han er ved at få tænder. Og faktisk så fylder han et halvt år i dag. Så han har sådan en halv fødselsdag. Ikke? Og han er måske ved at få tænder derinde. Der. Der. Ind et eller andet sted. Hvem ligger der? Hej, Hugo. Hej. Ligger du der? Ja. Yeah. Og hvad er det, du har i dag? I dag? Ja, i dag fylder du et halvt år. Ja, du fylder et halvt år i dag. Tisset igennem helt herop til den under armhulerne. Ja. Yeah. Hey. Det
Åh, du er helt blå. Jeg er alt blå. Han er helt våd heroppe af.